Ja, hallo, jeg har et homemade kanonslag ud af et heksehyn, hvor jeg har puttet lidt mere hul på det andet heksehyn, som jeg nu vil prøve. Bare for sjov. Det var sgu meget nice. Fedt nok. Nå ja. Sorry. Vi kan lige se. Om vi kan se hvor... Ja. Det ved jeg ikke helt om vi kan se. Men der er mega sort lige der. Så det er meget nice. Så det var cool. Vi ses. Bye.